Hvad så guys, og hjertelig velkommen til den her video. Lige nu står jeg ude foran my house, fordi jeg er lige i gang med at pakke min bil. Og den er simpelthen spækket sygt op. Nu skal jeg bare lige se her. Kigger her om bag, ikke også? Der er Monster Gaming stol. Der er min computer. Der er sportstask med tøj i. Der er en kasse her med Xbox, den nye Xbox. Og der er også en pose her med en ny PlayStation. Fuldstændig pakket op, vi gør Omega Gamer setup her. Der er en skærm der. Der er en af mange. Der er to kasser Monster der, to kasser Monster der, en kasse Monster under og tre kasser der. Så jeg tror sådan noget 7-8 kasser Monster med. Og I spørger nok, Jax, hvad er det du skal? Og måske som I kan se på titlen, så skal jeg ned og holde en Black Friday stream nede ved First Grid nede i Kolding. Det skal jeg simpelthen fordi, at jeg både lancerer noget nyt. Jeg lancerer underbukser og strømper der ind på siden. Og jeg glæder mig fatlig meget til at se, hvordan det går. Fordi i forhold til det her, jeg har min t-shirt og så videre og så videre. Men ligesom min musemotter, så er underbukser og strømper, det er noget, jeg får speciallavet, og noget, jeg får sådan, sendt hjem. Dem her, de bliver ligesom lavet alt efter order. Så det vil sige, at der er ligesom ikke flere, eller jeg har ikke flere på lager, end jeg har solgt. Dem glæder mig rigtig meget til at se, hvordan de bliver taget imod, fordi det er jo en stor satsning, men hvis der er rigtig mange penge i det, når man sådan selv køber det, og i så mange, sådan i så stor en portion af gangen. Vi bestiller 1000 på underbukser, men jeg ved faktisk ikke, om det er for meget eller for lidt. Det finder jeg ud af. Nu er det sådan ret safe bet at ligesom at bestille 1000. Fordi hvis det er sådan, hvis man så lægger ind med 1000 på underbukser, er det selvfølgelig ned. Men det regner ikke med. Folk de er sygt hype på dem, og det håber jeg også, I er. De skulle gerne være lanceret lige nu ind på jackstraff.dk, når I ser den video her. Der kommer også til at være en Black Friday kode, som der kommer senere her i videoen, som man skal bruge ind på siden, for at kunne få den her rabat her. Og så fortæller jeg også lidt mere omkring nogle af de tilbud, der kommer inde på siden. Men ja, generelt så bliver det her bare sådan en slags Black Week, Black Friday video, fordi der er også rigtig mange tilbud, jeg skal vil vise jer. Ikke så meget sagt, jeg skal hente JK, Marks ven, Knudsen. Han har været med i nogle vlogs før, og han var mere klar på at tage afsted til den her weekend her, fordi han synes, det er fucking hyggeligt. Så det skulle han da være velkommen til, og jeg er mega glad for, at han vil tage med, for så har jeg en roadtrip partner. Hvad? Det er Jeg skal sidde her, mand. Jamen, vi skal lige på tanken engang, og så lige tanke op, og så lige rydde ud, tror jeg. Det er ligesom det der fucking boldbad i. Boldbad? Ja, det der i McDonald's, som det sidder. Yeah! Hvor fik jeg låst? Det er sjovt, hvordan det her kamera sætter på, jeg går. Det er dyrt min bil. Jamen, det er også alt det, det bil der. Det er så lille, lille bolig i Vesthimmerland. Lille bolig i Vesthimmerland. Man kan vælge nogle... Man kan vælge noget. Man kan bare gå ind på kuk.dk. Kuk.dk? Ja. Wow! Om kuk, det er kuk, vi skal have kuk! Om kuk, vi skal have kuk i cola! My heart! Fuck, jeg fik et shot, man! Hvad så, man? Kæmpe musebæl! Vi er kommet her for at bøje din Pokémon-kort, man. Hvad har du sagt til det? Sidder du og synes, der lagde Pokémon-kort? Nej. Jo. Jeg er det eneste, der er fremme i stuen. Det er jo skrejsen, det der. Det er jo fremtiden. Jeg har i hvert fald lige lavet en ordentlig god purchase. Jeg har lavet video. Jeg har lavet video, men jeg vlogger næsten hver dag. Jo. Kæft et vlogging cam du har, mand. Ja, det er altså, det er ikke lige i forhold til det der lille cute der. Men, jeg har købt en samling på 2500, og så var der to kort i, som jeg i hvert fald kan få 10.000 for. No det, shit! Det er rigtigt også. No shit! Og så alt det andet, det var bare... Er det bare nogle børn, der bare sådan har en gammel... Ham der, han var på min alder. De gider bare ikke, eller ved ikke, om de kan finde ud af at tjekke det. Godmorgen, team. Klokken er... 6:48, så ikke sådan mega tidligt for nok de fleste af jer, men eftersom man er færdig med gymnasiet, så er det rimelig fucking tidligt, og fyre godt ind træning. Du har ikke taget den af? Godt sagt, JK. Jeg har ondt i min ben, jeg har ondt i min mave. Jeg har ikke fået noget at spise. Jackstyle, han torturerer mig. Please, kom, red mig. Send 10.000 kroner til Jackstyle telefonnummer, ellers så kommer jeg ikke hjem. Jeg har lavet den mission, at jeg skal lade være med at drikke. Og det er egentlig bare det. Jeg har simpelthen for mange tømmermænd konstant. Ej. Jeg skal skære ned på, hvad hedder det, vand og væske og sådan noget der, fordi at den måde, man kan få et godt vaskebræt på, det er bare at være fuldstændig udtørret for væske. Ikke være oppustet af kulhydrater eller noget som helst. Jeg ved bare, når du skyder til morgenmad, har svedt som en gal. Det er også ligesom MMA-fighter og sådan noget der jo. Ja, præcis. Inden de skal vejes, træner de bare fuck meget cardio, sveder, får alt væske ud af kroppen, vejer sig, og så tager de sådan 10 kilo på bagefter. Hvorfor er det, du gør det? Ja, det er fordi, jeg skal se godt ud til mine underbukser, der kommer. Jamen, det er også af samme grund. Jeg har helt vaskebræt også. Ja, du har også vaskebræt. Har du mine underbukser? Ja, det har jeg. Skal du prøve at se dem? Jeg vil gerne se dem. Ja, faktisk. Der ligger en masse skrald. Jo, checks. Jo, alt de ser på siden. Jo. Der kan se, at man har noget lange løg i. Mine, de hænger hernede. Hvor hænger din her? Ja, derovre. Her, sådan lige over til... Lidt derovre. Du har også barn her, ikke? Jo. Den er tungere til den ene side. Ja, præcis. Ja. Den ene er jo tom. Ja. Virkelig den blødeste elastik i verden. Det er så godt, du valgte den hvide her. Ja, ikke? Ja. Jackstyle.dk. Ej, det er jo noget på. Det er den nemlig. Det er fandme i orden. Så er fandme sucks. Anti-shrimp. Det er en lille simpunder.
Jeg var på træne, så jeg kan lave photoshoot. Ah. Jeg har ikke drukket vand heller, så jeg bare er helt... Jeg har ikke spist i 4 dage, jeg har ikke drukket vand. Jeg lavede 4 vandkur for at ligesom kunne se helt shredded ud. Vi er i gang med at lave photoshoot nu. Jeg har lige skudt nogle billeder af de her underjohns her. Hvis I gerne vil se, hvor godt jeg ser ud der, eller hvor dårligt jeg ser ud der, så har I hoppet ind på Instagram eller jackstall.dk, der burde billederne gerne være. Ej, trækker man bare op, mand. Fuck, det er fedt, mand. Det mener jeg. De er også bare omega lange og behagelige på. Genialt. Så har vi det helt dyre shoot setup lige her, mand. Lige en PlayStation med det nye cut på. 5 minutter nede på. Vi har fået en masse at mit setup op her med ind. Jeg har fundet ud af, at de strømstik, jeg har haft med til min GoXL, det er fordi alt mit cable management, jamen, det gider jeg ikke at ødelægge. Så jeg bare taget tingene fra, uden at tage kablen fra. Så de ligger der stadig. Så jeg har taget en AC adapter med. Og der står så på kassen, det små boks der. Den skal nemlig have 12 volt, 1 ampere, den her boks her. Og jeg har så taget en, der tager blandt andet 7,6 volt og så 2 ampere, og så har jeg taget en, der tager 5 volt og så 1 ampere eller sådan noget der. Men det skal så være specifikt det, så vi skal ud i Harald Nyborg nu, og så skal vi finde en, der tager 12 volt, 1 ampere, og så burde den meget gerne virke. Ellers bliver jeg godt nok sur, fordi det ikke kører 2 gange. Så guys, vi har lige været i T. Hansen en gang. Jeg sagde tidligere, tror jeg har sagt, hele mit cable management derhjemme, der gjorde sådan, at jeg ikke gider til at tage kablen fra. Så jeg havde egentlig forventet at have masser af kabel liggende, fordi når man bor hjemme, og man har købt mange elektronik i morgen, så har man fucking kabler til alt. Så vi skal finde et kabel her til, så har vi lige været ude i Harald Nyborg for at købe et kabel. Det virker ikke. Nu har vi købt den her. Hvad er så? Det er seriøst. Ryger du? Nej. Ja, der har du siddet i kørestol. Gasper, skulle da ikke se, hvad der er ude i? Nå. Kæft, mand. Jeg tror, jeg er nødt til at sætte op den her. Monner! Du kan få sådan en her på monster.dk. Hvad vil du? Hvad siger vi? Hvad vil du? Hold kæft, er du noob, eller hvad? Skal vi tage en arm? Skal vi tage en arm? Er du godt klar, hvor du går ind til her? Det er til. Jeg er klar til at halvere mine viewers, hvis jeg går ind i arm. Det er klar for mig. Q, du skal bruge hjælp. Jackstyles. Ja. Olays hjælp. Hvad skal du bruge hjælp til? Det er de to unge myrer her, de skal bruge hjælp til at sætte deres finere. Så du simper? Du simper. Simper jeg? Jeg simper. Du simper. Simper vi? Ja. Det var bare det der med, at der var delay og kvaliteten var ikke så god og sådan noget. Jamen det var fordi, vi skulle heller ikke lave vi skal ikke lave Kahoots for helvede. Vi skal ikke lave Kahoots! Fuck! Kæft, mand. Der er sådan 4 forskellige. Jeg har taget 5 Playstation med, jeg får ikke engang spillet Kahoot, mand. Jeg er klar på 5 controller! It's consoles! Bunch of fucking wires! Jeg havde det vildeste navn klar til Kahoot, og nu kan jeg ikke engang bruge det. Jeg var klar med min bot, mand. Jeg var klar til at crash den. Klar til at smide op i Monumentum-koden. Hvad skal der herude? Jamen, vi er i gang med at sætte vores. Nå, det er meget sødt. Okay! Det har jeg ikke engang, det der. Hvad er det der? Det er den, du sagde, at købe den der AC-adapter eller sådan noget. Jamen, altså, du skal bruge den til at smide batteriet i. Så der er du heldig, jeg har ikke sådan noget. Har du det? Ja. Har du stik, du også med? Kæft, man, jeg saver lige hans AS. Vi har været ude ved efter AS-adapter hele dagen. Det er ikke så sjovt, at vi har spillet cover af musik over det hele. Har du sådan en her? Kæft, men har du sådan en? Og så prøv, så stikker du den i enden af den du har lige der. Stik i selv. Det kan. Prøv, jeg giver en shooter. Der klapper. Hvad sker der? Gutter på shooter. Han har bare købt en AC adapter, så han tror bare, at den er direkte i kameraet. Prøv, du var heldig, du havde den. Vi skal også have puder, mand. Prøv at se, hvad der vi får puder, jo. Det er så gangster. Okay guys, jeg er lige blevet færdig med at fixe alt det her med billeder og sådan noget, der skal ind på siden, men jeg vil faktisk også lige slutte videoen af nu. Meningen var jo, at jeg skulle vise nogle tilbud og sådan noget i den her video, men jeg har simpelthen haft så travlt i dag, at det har jeg ikke kunnet nå. Så det beklager rigtig meget, og det bliver lidt bare med til sådan en slags sell-out vlog for mig selv. Men det er jo fordi, at jeg har lanceret de underbukser her. Jeg synes, de er vold nice, og jeg har brugt lang tid på at lave dem. Jeg har selvfølgelig ikke sat syd dem. Men altså, jeg har brugt lang tid på dem, og jeg synes, de er vold nice, og vi har været igennem mange processer og sådan noget der. Plus, det er virkelig færdige resultater, jeg virkelig ved. Beat til klassen. Altså, det var virkelig bare det, jeg ønskede. Så det er jeg mega glad for. Der kommer også ind på shoppen, kommer også til at være de her kommer til at være de her pudebetræk her med gutter før sutter også. Alle de her gutter før sutter ting, det er kun nogen der er i 2020. Det vil sige efter nytår, så kan man kun få basic tees og basic kan man sige underbukser og strømper og sådan noget der. Der kommer til at være en hel masse basic som vi kommer til at køre, så kommer vi også til at lave kollektioner fremadrettet. Nu var ikke det der musik der det kommer til at cover strike mig. Men udover det, så bliver det også sådan at på Black Friday nu her, der kommer til at være som jeg sagde tidligere i videoen, der kommer til at være nogle tilbud, og det er at hvis du køber for 1000 kroner af mit antisemp og så videre, også lidt af de andres merch, men hvis du køber forudsageligt af mit merch for 1000 kroner, så får man en lille Jackson musmåtte med, og køber man for 1500 kroner, så får den store Jackstall musmåtte med helt gratis, og den lille musmåtte har altså en værdi på 250 kroner, og den store musmåtte har en værdi på 350 kroner. Det er altså rimelig god lir. Så det eneste man skal gøre, det er bare at bestille, og så får man det med. Hvis man gerne vil have en lille musmåtte, selvom man har, kan man sige, har råd til den store i forhold til ens order, så skal man bare skrive det i kommentarfeltet, så skal det nok blive rettet. Så ja, det var egentlig bare det. Jeg håber, I nåede den her lille video her. Jeg håber, I nåede lige at følge med. En lille sneak peek behind the scenes i løbet af de her Black Friday frustrationer, fordi det er en stor dag. Folk de er klar, og det ene og det andet. Jeg skal streame i morgen, det bliver også mega fedt. Og ja, der er ikke så meget mere at sige i den her video her. Jeg håber, I nåede den. Jeg håber, I tjekker tingene ud inde på siden. Jeg er i hvert fald virkelig begejstret. Jeg glæder mig til at se, hvordan det bliver modtaget. Og prøv lige at se også de her billeder her. Altså, de er blevet drenge, mand. Prøv lige at overveje det der, guys. Det er fucking mig, det der. Det er altså ikke lige den mest casual gamer, det der. Det er altså prime alpha. Så guys, tak fordi I så med i den video. Jeg håber, I nød den. Og så ses vi bare i min næste. Peace out.